På lørdag så tørner Tottenham og West Ham sammen i Premier League. Tottenham, ja, de buller og brager derudad i Champions League og skal spille semifinal blot 3 dage efter opgøret her. Og det er noget, som West Ham skal drage nytte af. Og det tror jeg også, at de kommer til at gøre. Derfor spiller jeg på et kryds, når de to hold mødes i Nord-London.